there are always two people looking at the painting, the one who paints and the one who appreciates it. Beauty is in the eye of the beholder, and every individual is unique in many ways. I love the rawness of life, no filter, just like paintings. I also like the fine things in life, good workmanship, creativity, and architecture. Så har jeg dem her, som man måske ikke lige helt kan se det nu, men i mørke, så hvis man bruger UV lys, så skinner de så op, fordi jeg har brugt UV-farve eller spraymaling. Det virker så ikke nede i vandet. Det laver sådan en hinde oven på vandet lige med det samme. Så der er vi ude i, at jeg sprøjter farverne på først og lader det tørre, hvor jeg så dypper det ned i nogle af alle de andre farver, som virker oven på vandet. Og når der er noget, jeg ikke kan lide, så bruger jeg sandpapir til at fjerne det, og så dypper jeg den igen. June 2025, I visited a couple of artists in Rengstel. Kunst i Pinsen, art exhibition during the Pentecost. I have always make art, even before I remember myself. My parents always say everything you could play with, but you go and grab a pencil or grab any kind of paper and try to find a way to draw and paint. So I think this is like art is the playground of my soul, where I feel I can express myself more and play and just feel free. Mit navn er Pia Diem. Jeg arbejder under navnet Doodle Diem. Jeg er uddannet illustrator. Jeg har altid haft en forkærlighed for detaljer og mønstre og det drømmende udtryk. Jeg bor i Ringsted og har mit værksted i det gamle mejeri i Jystrup. Det er et levende sted med højt til loftet og plads til de store armbevægelser. Mit billede her. Jeg kommer frem til det intuitivt og drømmende univers, og det sker via det våde akrylmalingen flyder sammen. Jeg har lavet billedet her, og nogle af de andre billeder, det er blot en baggrund til noget større. Farverne flyder sammen og får lov til at arbejde selv, og der er galakser, der er bobler, der er blomster. Man bestemmer helt selv som beskueren. Og lige når det bliver tørt, men stadig lidt fugtigt, så drypper jeg noget mere akrylmaling i. Og det giver så den her ukontrollerbare baggrund. Og det synes jeg, det giver mig sådan et inspiration til at arbejde videre i et drømmende univers. Og så tilføjer jeg så striber og streger eller doodles, som jo så er det, jeg er god til. Kan ikke lade være og skaber drømmende billeder på den måde, hvor man kan vandre ind i. Det kan jeg i hvert fald selv. Writing about the culture in Denmark brought me closer to the world of talented individuals, and my fascination with listening to songs guided me through my writing journey. Ja, alle de her forskellige hoveder, der har jeg en masse støbeform til. Og den kan du se herovre. Jeg har en kunstnerveninde inde i Ringsted,
og hendes forældre har levet af at lave dukker i 70'erne. Så hun havde alle de her støbeformer, hun ville smide ud, og så sagde jeg, det må du ikke. Og så fik jeg lov til at komme og hente dem alle sammen. Og så stod jeg en dag og tænkte, hvad kunne man egentlig lave alle de her dukkeformer? Og så tænkte jeg vil ikke bare lave noget typisk, fordi jeg kan godt lave tingene lidt surrealistisk, og lave sjov og humor. Og jeg kan godt lide, at dem, der kigger på det, kommer til at grine, eller tænker, hvad er det for noget mærkeligt noget? Det synes jeg er det sjove af det. Det er ikke så vigtigt for mig, at det bliver solgt, men det er bare det sjoveste. Den seneste, det er ham her. Det hedder en steampunk, og det er inspireret af en film med Will Smith. Lidt antikke, og hvor der er meget mekanik i det. Og så tænkte jeg, det skal der også være på ham her. Så han har fået lidt skruer og en nøgle i hovedet til at så man kan vække ham lidt. Og så har han fået tandhjul på hatten. Han er lavet i støb. I 3 stykker. Hovedet er støbt for sig selv. Selve hovedet. Og kroppen hernede, det er også støbt. Og den her, det er en tut faktisk for den her. Jeg har støbt, og så har skåret den her af. Og så brugt det til hatten. Og så de andre dele, jeg har lavet her, de er håndmodelleret. Alle dem her. Og sat på skruerne og brillerne og nøglen. Også det, der sidder på selve brillen og ind i hovedet, det har jeg også lavet ekstra ved siden af bagefter. Det her. Jamen, jeg hedder Marianne Kampmann. Jeg er lærerklasker i Jystrup Keramik. Mit eget lille hobbysted. Og jeg arbejder meget intuitivt, og lader egentlig læret bestemme. Når jeg sidder og arbejder med mere ler, så lader jeg bare tankerne flyde, og lader bare idéerne komme til mig, og slapper af, og nyder at være i den lille boble, jeg sidder og arbejder med. Denmark is a Christian country, and most Danes celebrate Christianity through cultural activities that link both the people and their beliefs. Her der har jeg fået et gammelt maleri af en veninde, der bor i Vordingborg. Hun har været i en genbrugsforretning, og så siger hun, at det er ikke noget, du kunne lave noget, det kunne passe og en historie ud af. Så sagde jeg, det tror jeg godt, jeg kan. Og så har jeg begyndt at bygge det op lidt her med den lille hund, og anden, der står her, og hunden gør, og anden bliver lidt bange. Og så siger hende der, vi kommer nu, siger hun, til den fest, der er over på den anden side. De hygger sig rigtig meget, de her damer. Og hende der siger, vent lige lidt. Og hende der siger, skynd dig nu lidt. Og så er festen der, og kurvene og det hele. Og det er jeg rigtig godt tilfreds med. It is the third largest celebration after Christmas and Easter. Kunsipinsen is a yearly tradition organized by the Culture Committee that started in 2022 for the local artists in the middle and west of Zealand in Denmark. They open their private homes, workshops, and galleries to the public, so everyone gets a chance to meet the artists, their artworks, and learn about the creative process behind it. The municipalities include Holbæk, Kalundborg, Lejre, Ringsted, Roskilde, Slagelse, and Sorø. We are all united by our bodies. And no matter where we're from, the greatest treasure will always be our health. Born in the heart of Scandinavia, a brand as pure and natural as its origin, created with a genuine respect for nature and human well-being, developed with the best ingredients, the highest quality,
and the latest science. Novovita provides the best choice for you and your family. In a world where nutrition plays a more vital role than ever, Novovita has proven itself to consumers and health experts worldwide seeking a sustainable, clean and active lifestyle. Join us today to discover the exclusive quality of Scandinavia. Join us today to explore the nutrition science of Scandinavia. Pure, honest, effective.